Sådan, så kom den. Over på ryggen. Nå. No. Ja, hvor sød. Ej, der er et eller andet, der... Prøv at se på mit ben herovre. Nej, det kommer en anden. De hygger sig. Stod den og slikket op i hovedbunden? Ja, de har lagt noget, hvad hedder det? Nå. Der er foderpiller derop. Prøv lige at se den her, hvad den er fræk, hva'? Du må gerne komme hen og tæt på. Det er da en lille tosset en, hva'? Ej, det er da skægt det her.